Nikolaj, sådan en båd her, hvordan får man den til at sejle hurtigt? Hvad sker der? Det er en rimelig simpel båd, vi har med at gøre. Nu har vi lige fået lov at få en plads her på de newzealandske hold, inden de skal ud og sejle. Båden vejer kun 500 kilo, hele båden. Det hele er lavet af kulfiber, inklusive sejlen, det er også lavet af kulfibervæv. Så min plads som skipper er nede bagpå, hvor jeg sidder med de to ror. Der er et ror i hver side af båden, fordi den krænger, når man sejler, kan man sige, på den ene side, så krænger den 20 grader. Og så skal man have et ror vandet ad gangen hele tiden. Så jeg sidder hernede bagpå og prøver at styre den, mens de tre andre drenge arbejder rimelig hårdt og foran for at få sejlen til at stå rigtigt og for at holde så meget fart ind som muligt. Og så sidder vi ude på de her vinger, der er slået op lige nu. De bliver foldet ned på båden for at have noget kontravægt. Det er, hvis man skal sige det simpelt, sådan vægtstangsprincippet. Jo længere du får vægten ud, jo mere kan du presse vind i sejlen og sejle endnu hurtigere. Så det er derfor, I hænger ud af båden, det er for at få den til at sejle hurtigst muligt? Og... Lige præcis. Vi lægger så meget vægt ud på siden, som vi kan, og så kan vi trække mere hjem i sejlene. Og ellers er det egentlig lidt et stort surfbræt, hvor vi har det samme, kan man sige, det store sejl i midten. Når du trækker hjem i det, så skaber du noget tryk, og ved at læne dig så ud, ligesom du gør på et surfboard, jamen så sejler båden fremad i stedet for at drive sidelæns. Og det er meget det samme princip, vi har på den her båd. Jeg så et par stykker af de har ligget, og ja, det ser ud som om de har ligget og daset ude foran der. Hvorfor ligger man der? Jamen nu har det været rimelig let hver dag, og så er det, båden ikke krænger så meget. Og så båden er bygget lidt tung tilbage i bagenden af båden, fordi når man sejler normalt, når det blæser, jamen, så sejler man utrolig hurtigt, og så holder man lidt vægt bag for så man har lidt styring. Så derfor lægger de vægten frem for at neutralisere det i dag, så det var ikke var så stor vægtforskel på båden. Okay, og alle de her snore og reb på tove, der ligger her rundt om, hvad bruger man dem til? Det gule tov, der sidder ved siden af mig, det bruger man til at flytte sejl ind og ud, kan man sige. Det kører på en skinne hernede bagved, og det er ligesom surfsejl, så man drejer med armene, så drejer man det her med sådan et spil her, for der er omkring 2-3 tons tryk i, når det virkelig blæser. Så vi skal have nogle ting til at hjælpe os. Længere fremme sidder sejl, snorene til det store sejl, der hænger rullet op foran. Det er rullet ind, kan man sige. Det kan man ikke se, men det bruger vi længere fremme, de orange, til at rulle ind og ud. Nu tror jeg desværre, vi er nødt til at hoppe af, for nu skal de newzealandske ud og sejle. Tak for det.